Træd nærmere. Kom ind for. Tak. Hej med jer. Hej. Og glædelig Halloween. Nu skal I høre. Grunden til, at vi fandt på at lave den her rundtur, det er simpelthen fordi, at de ansatte her på biblioteket, inklusive mig selv, har tit og ofte oplevet spøgerier af den ene eller anden art. Det kan være lyde, det kan være stemmer, det kan være skikkelser, det kan være ting, der falder ned eller rykker sig af sig selv. Den her gang her, det er den mest hjemmesøgte gang overhovedet på hele biblioteket. Det er her, jeg ved ikke om I kender historien om Helle Trolle. Hun var en nonne, der boede over på klosteret, som skulle giftes. Hun blev placeret, da hun var 12 år eller sådan noget. Hun skulle giftes, men chok. det er sådan noget, der sker hernede. Ej, hvem? Hun troede, hun havde fundet sin udkårne. Men da han kom hjem fra havet, så var han forlovet med en anden og skulle giftes med hende. Så Helle Trolle, hun hængte sig over på klosteret, blev begravet her omkring, for det her det var en gammel kirkegård. Og det slår op lige omkring magasinerne og den gamle klosterkirkegård. Hun hængte sig i sin brudekjole, som dengang var brudekjole sorte, grovmasket, præcis som den klaverant havde set. Og som nogle af os ansatte har set hernede i skikkelse gå rundt. Vi skal desværre den her vej ned. Du kan se ham rende rundt. Nogle gange får den gode kjole, andre gange en tærlig skjorte. Men han skulle være fredelig nok nu, og han passer bare på stedet, så længe man ikke gør stedet ondt. Ej, hvad er der derinde? Kan I lige se, hvad det er? Jeg går fandme ikke åbne det nu. Gør det lige så på hende. Der sidder med nogle flækninger bag håret, i håret i hvert fald. Flætning? Det er nødt til at se. Nej, du åbner. Ej, hun kommer ud. Ej, nej. Undskyld. Vi skal ud. Pas på jer selv, og pas på ikke at tige Harry. Så skal vi gå alene resten af vejen, eller? Skal vi gå alene? I kan følge lyset på gulvet. Og der er også en dør her, hvis der er. Ja, så er det måske Skal jeg prøve? Ej, jeg tager sgu ikke åbne. Altså, hvad med den der er lys? Det er ligesom det. Okay. Jeg tager ikke, jeg har virkelig dårlige nerver, jeg kan slet ikke sådan noget her. Okay, jeg åbner den. Ej, der kommer en. Okay, jeg ved ikke, hvad Tonja er det der, men det var meningen, jeg havde en anden historie om biblioteket, fordi det er bygget på gravpladsen til klosteret. Og her i dag, der sker utrolig mange mærkelige ting. Jeg forstår det helt. Jeg har lige mødt Helle Trolle. Ting falder ned, og bøger falder ud fra hylderne. Men jeg har nogle missioner til jer. Og den første foregår herinde. Jeg skal ikke herinde igen selv. Yes. Min telefon ligger herinde. Skål. Ja, nej, no Jo, way. vi skal bruge den til at komme videre. Altså, jeg tror, vi skal igen. Altså, der er jo masser af steder, der kan ligge et eller andet. Det er jo ikke til at vide. Der er nogle små lys i hvert fald. I hvert fald kold luft i trøjen herfra. Led efter telefonen.
Der er noget, der spiller. Stella, tror jeg. Hallo. Hallo. Kan I se telefonen? Ej, der er det. Ej, nu kommer lyset. Se, hvad er der tabt i telefonen? Jeg kan ikke se den. Har I fået telefonen? Ja, vi skal ud. Skynd jer ud, så. Skynd jer ud. Men wow, så tror jeg, vi skal. Det var der. Okay, nu kommer der en mod os. Ja. Lad os konfronte hende, mand. Men skal vi? Har I telefonen? Ja, hvem har telefonen? Okay. Altså lige om lidt. En af de der hytter, der kommer en eller anden ud og skriger lige om lidt. Okay. Okay, så der er ikke noget. Og bare de ikke skal bruge den til, de skal ringe til. Ja, ham der skulle have. Så jeg skal noget fortsæt. Ja. Altså, jeg har ikke på os. Kom. Hvad med de der skærme? Jeg magter ikke det her. Jeg tror, vi skal følge pigen, ikke? Ja, det skal vi nok. Lad os lige holde os samlet, fordi det er fucking... Skal jeg komme og holde dig i hånden? Nej! Jeg kan også godt forstå, hvad er der en eller anden der? Ja, jeg rykker på vognen. Jeg kan heller ikke kunne forstå. Ja, så kommer jeg tilbage. Jeg synes, det var mærkeligt. Bare hurtigt forbi det der mørke. Så skal man ind i sådan en lille lortegang. Ej. Virkelig. Hænderne op over hovedet. Nej, det er bare lige mig. Der kommer noget mere pil på i tagen. Jeg er altid fast. Nej, det var den klammeste lyd, jeg så på. Der går en eller anden dernede. Går der nogen? Nej, skynd jer for det. Ej, der var noget, der rørte mig. Jeg kan ikke det her lort mere. Hvem har telefonen? Jeg har den, jeg har den. Nøgler. Ej, telefonen. Vi har den. Nå. Der er en eller anden, der hoster. Jeg glemte mine nøgler herinde. Ja, nede fra enden. Du finder dem selv. Nej. Jeg bliver nødt til at hjælpe. Okay, der var en nemmere at se en mobil. Den ligger der. Den ligger der. Er der nogen, der er med? Jeg kan se det. Ja, jeg går med det. Jeg gælder næsten, hvor vi alle sammen er. Hvorfor skal vi det? Det ligner ikke noget. Kan du se dem? Jo, det er nøgler. Så tag dem ud. Tak. Jeg har en sidste ting. Min notesbog ligger herovre. Ja, det er altså det, jeg har manden, der hostede dernede. Jeg gør det ikke. Hvad? Kom. Lige, kom her. Du går. Ej, jeg kan ikke lide det her. Nej, nu blandede du mig jo. Undskyld. Hvad skal der ind? Det er sikkert sådan noget. Hvad er det? Er det en bog? Jeg ved, hvad det der var. Altså, jeg magter ikke det her. Ja, vi skal sige den vej. Skal vi fortsætte lige ud? Ja. Skal vi komme med bogen til dig? Bare Er der en, eller hvad? Ja. Skal vi alle sammen? Okay, det er den vej! Nej! Nej, jeg har set der! Der er en der! Hvor skal vi? Okay. Altså, hvordan fanden kommer vi ud? Skal jeg ikke være nok? Hvor man tager lige i hovedet?
Tak. Tak. Ikke særlig sjovt. Det er super godt lavet. Ja, det var helt vildt godt. Ja, det var det. Det må jeg sige. Det var sjovt. Det er et sprøjtal, og med pil over bag, for fanden var det godt.